Ja, man kan kun... Politiet er det eneste, der kan købe det. Altså hvis jeg forsvinder lige om lidt, så er det bare fordi, at de hiver mig op til de der supporter hiver mig op igen. Eller Benjamin tror jeg nok, det var også. Det er jo. Ja, så ikke lige sende os den der erstatning der over... Det var transfer. Ja. Jo, jamen jeg finder ud af noget. Tak for det. Bare ned i min lomme. Nej, John, jeg snakker også lige finde ud af det der med erstatning, så det snakker jeg Altså, du sender bare penge til John, for det er ham, der skal erstatte. Ja, men jeg hopper lige ud i gift lige. Så John, du får lige nogle penge. Ja, jamen det er Jørgen. Hvad vi ses et eller andet sted. Hvad mener du? Jamen altså, jeg er jo på det hele tiden, hvis I kommer op med en bag. Altså, Arnold, kan du være dommer, hvis vi gerne vil køre en retssag, mig og Ahmed? Altså, hvis I gerne vil køre en retssag, ja, så bliver jeg dommer. Det er jo ligesom derfor jeg er. Ahmed, den retssag med, hvor de skød igennem vores forråd og kørte ind i os. Jeg har oplevet det for lang tid siden. Så skal der. Er det den der, hvor han kører ind foran os? Jeg ved det. Du kalder BD og VD for BD. Yes, fuck dig. Okay, Haram med Taliban, jeg er for lidt deroppe efter. Hej hej. Farvel. Jeg hedder ikke Taliban. Ej, jeg skal ikke slå ham ned. Jeg skal ikke kalde det Taliban. Taliban? Taliban. Racist, mand. Jeg er bare fordi, jeg er oppe i skib. John. Den elsker, du bare tager det pistol der, bare står og kigger på ham. Ud alle jobber. Jamen det vil jeg da fucking skide på, den svand skal da ikke tro, han er noget. Præcis. De må heller ikke stjæle vores jobber på den måde der. Hvad sker der for de? Vi må sgu da gerne låse den, måtte vi ikke? Jeg låste den bare, trække ham ud, og det der fucking sur, sin skød, jeg bare silke. Ja, det var fuldstændig åndssvagt. Han skød jo bare fuldstændig uprovokeret. Han skal have ting, fordi han kan jo ikke prøve at stjæle vores jobber, og så siger de må ikke låse den. Selvfølgelig må det sgu være låst. Men jeg gider snart ikke RP med de der fjolser der mere, hvis de skal blive ved med at lave sådan en lort der. Fucking små børn. Chewbacca vil og er altid kæmpe ting. Jeg har aldrig kunnet lide ham, Chewbacca. Nej, han har altid været den største idiot. Hvorfor har de ikke taget Gang Hideout 1 endnu? Det har de også. Jeg kan ikke godt den løft, den der. Ja. Bare lav sådan nogle, der man det der. De fucker bare af herfra. Så skal vi lave det samme, som vi gjorde. Land den her helikopter for helvede. Vi laver det samme, som vi gjorde. Ud af tjoverne for skud. Og I ligger jeg bare ned. Helt bundet. Seriøst!